Ja, i dag skal jeg male noget lidt mere analogt. Jeg skal male nogle skilte til Harbo Bar, der har 10 års jubilæum. Så jeg skal lige her ind og købe nogle tusser, jeg kan male nogle skilte på noget pap med. Og herinde ved jeg nemlig, at de har et godt udvalg. Altså, klokken er 4, og det er allerede bælragende mørkt. Åh, vent lidt, vi skal lige lave en intro. Sådan der. Og nu med tasken fuld af tusser, er det bare med at komme hjem til skiltemalerbordet, som i virkeligheden er spisebordet, og komme i gang med at male nogle skilte. Så har jeg pap klar, og jeg har tusser klar. Så er det bare at komme i gang med at tegne skilt. Skilte, det er flere skilte. Det er ikke bare et skilt, det er flere skilte, der skal tegnes til Harbo Bar. Så ud med tusserne! Jeg har fået tegnet en masse skilte. Det tog en evighed, men nu er lykkedes det. Jeg har tegnet et... hvad har vi her? Det er et madskilt, der fortæller, hvorhen man kan få mad. Og det hele er til Harbo Bars 10 års fødselsdag, som er på fredag. Så hvis ikke du ved, hvad du skal lave på fredag, så tag til Harbo Bar på Blågårdsgade og tjek de her skilte og tjek alle de lækre ting, du kan få. Du kan få æblegløk for 10 plus 10 kroner, og det er fordi, de har 10 års fødselsdag. Du kan få Dark and Stormy, du kan få gin tonic, du kan få sodavand, du kan få fadøl, og et plastikkrus koster en sølvtier. Men det er fordi, at de ikke vil have, at du smider alle dine plastikkrus væk, så du køber et plastikkrus til 10 kroner, og så holder du fast i det. God idé. Og hvad har vi ellers lavet her? Her er der... Nå jo, og så er der selvfølgelig et skilt, der viser en indgang, fordi på en eller anden måde skal man jo komme ind. Og så er der endnu et barskilt her med alle andre ting, plus IPA, flaskeøl. 10 kroner, hallo? Hvis ikke du er til den her fest, så ved jeg virkelig ikke, hvad det er, du laver. Men jeg kommer desværre til den fest, fordi vi skal til en middag hos DJ Banan og Sara den dag. Så, well, that's life. Men til gengæld er mine skilte der, og og når alt det er sagt, så har jeg ikke mere tilbage at skilte med end det her skilt. Vi ses i morgen.